Is it magic? Yes, it is. Ja, dag, det er Tove. Hallo? Hallo? Jeg hedder Tove, det er med dansk O. Ja, hvad ønsker de? Nå, nok om mig. Har du lige 5 minutter til en, der ved dig det rigtig godt? En væk. Jeg vil bare spørge om du kunne tænke dig at være med i en quiz. Nej tak, jeg er faktisk midt i noget, og jeg har egentlig ikke tid til det her opkald overhovedet. Hallo? Hallo, hvad siger du? Nej tak. Jeg lover, jeg stiller kun et spørgsmål, så er vi færdige. Nej tak. For det første, det her, det er anden gang i dag, jeg får et mærkeligt opkald af nogle fuldkommen tilfældige. Nej. Og så vidt jeg kan forstå på dem, så er det nogle jokes, der bliver spillet på mig. Og det kan godt være, at de ikke er ude på noget, frue, men sådan har jeg det. For det andet, jeg er midt i noget, og jeg har ikke engang tid til at fortælle dem det her. Så jeg beklager, men jeg er nødt til at ønske dem en god dag. Ja tak, det kan du da selv være.